Jamen, det er en virkelig lang historie omkring, hvordan jeg er nået til at lave det musik, jeg laver nu, fordi at, jeg har været alle mulige steder hen. Jeg er meget, jeg er meget sådan playful, både i stil og i musik. Så jeg kan ikke rigtig finde ud af at begrænse mig selv, men det starter meget i sådan en, nu er jeg vokset op i sådan en husholdning, som er lidt unormal. Min mor, hun er filipiner, og så hun er sådan meget, der er nogle ting der, som er lidt anderledes end at blive, altså at være vokset op med danske forældre, fordi hun har nogle andre forventninger til, hvad jeg skal. Og så var min far, han døde så i påsken, men han blev 82, så dengang, at jeg havde min stramme periode med ham, der var han sådan 73, så det har ikke været nemt, for der har ikke været nogen af mine forældre, som helt lever i den verden, som mange af mine venner har, altså hvordan siger man sådan, altså de er bare ikke opvokset sådan helt på samme måde som jeg, eller det er mere mig, der ikke er vokset op med samme ting som de er, men og det gør så ligesom, at jeg har en interesse for noget musik, som er lidt anderledes. Min far, han har sådan tape i hans Toyota, sådan, ja, til tapes, og så hører vi Rod Stewart og Willie Nelson og sådan nogle country ting, og jeg forelsker mig meget i sådan nogle gamle sange. Der er specielt Rod Stewart med Sailing, den har kæmpe stor betydning for mig, også fordi at jeg er datter af en sailor på den måde. Så min far, han har været ude og, altså, han har oplevet så mange ting. Han har været skibskok, og han har også selv været lystfisker og fisket på store skibe og både, og det har jeg også selv fået lidt med af. Jeg fisker også lidt selv. Så jeg føler, det er sådan rigtig, det er sådan rigtig mig sang. Det er jo bare en blanding af forskellige indtryk i min barndom, sådan noget med, at min mor for eksempel, hun havde sådan nogle filipiner, eller hun havde ikke filipinerfester, men der var sådan nogle filipinerfester, hvor det er, at alle de der damer, filipinerne, de mødes, alle dem, der har fået med i Danmark, og så de så fest lidt, spiser lidt nudler, og synger lidt karaoke, og så har jeg fået lidt af de sange med også, og det er meget sådan noget 80'er, og som har lidt nogle, altså mange af de her kunstnere har lidt et spændende lydbillede og er utrolig god pop. Utrolig god pop. Og det er derfor, at jeg tror, jeg har så nemt ved at skrive melodier også. Det er vigtigt for mig, at folk de kan høre, hvad det er, at det er, jeg er inspireret af. At de kan høre, at det ikke at jeg ikke går efter at lyde som det, som der er i radioen i forvejen, at jeg ikke, fordi at det er vigtigt at have mig selv med, og det er det for rigtig mange mennesker, men det er især vigtigt for mig, at folk de forstår, hvor altid jeg er, for det synes jeg, det er min bedste kvalitet, det er, at jeg har lyttet til så meget forskellig musik, i alt fra metal til pop, virkelig, og jazz, og jamen altså, jeg ved ikke, hvilke sange jeg ikke har lyttet til, jeg er bare inspireret af alt, og det synes jeg er vigtigt, at folk de føler og kan mærke, at der er et eller andet anderledes, at jeg kan mixe, altså jeg er utrolig stor fan af Radiohead, og af Beach Boys, og af popsangskriver som Dido, så det er sådan et mix af alt det. Og det synes jeg er vigtigt, ja. Og så også når jeg performer, synes jeg også det er vigtigt, at folk kan se, at jeg ikke bare, jeg er ikke sådan en danse, jeg har gået til dans, men jeg er ikke sådan en typisk dansepige, jeg er mere sådan en, jeg kan godt lide at headbang, og jeg kan godt lide at komme helt over scenekanten, for det var det, der fik smag for. Det var det, jeg fik smag for, da jeg begyndte at spille musik, det var den der spirituelle del af det, hvor det er, at man bare sådan giver slip og bare kan gå fuldstændig amok. Det er lidt ligesom,
hvis min mor ser det her, så undskylder jeg på forhånd, men det er det ligesom at have fået en virkelig god orgasme. Det er sådan det er, sådan føles det at give slip og performe og altså sådan i headbang og bare komme ud over det på den måde. I stedet for at det hele skal være så, du skal gøre det her, du skal danse på den her måde, og du skal se sådan her ud, så det er bare at kunne udtrykke sig lige præcis som man har lyst til. Det er bare sådan en kæmpe befrielse. Og hvis jeg ikke gør det, så skrømper jeg ind, så bliver jeg ingenting, så bliver jeg pisseked af det og mega deprimeret. Så det er det eneste for mig. Det er det eneste der får mig op. Når det er jeg skriver sange og eller får en idé, så det jeg er jo rengøringsdame udover og skrive musik. Og bakser også helt vildt meget selv med det, og jeg har været pisse dårlig i skolen, og jeg har ikke rigtig sådan rent uddannelsesmæssigt fundet ud af, hvad jeg skulle ved siden af musik. Der er ligesom ikke andet. Der er ligesom universet prøver ligesom at fortælle mig lidt, at musik er det eneste, jeg skal. Fordi at jeg i grunden så går jeg har gået for nylig gået på produktionsskole, og jeg har arbejdet som rengøringsdame, og det er ligesom ikke de to sådan mest respekterede ting i forhold til, hvad folk forventer, man skal. Altså, eller hvad folk forventer, man skal læse til, eller hvad folk forventer, man skal i livet. Så her er jeg så rengøringsdame, og når jeg er rengøringsdame, så er det gode ved, at jeg er rengøringsdame, det er, at jeg kan... at jeg kan gå og gøre rent, og så kan jeg komme på en melodi, og så kan det handle, det kan handle om hvad som helst, men det er tit noget at gøre med mig selv, og det at måske komme over. Jeg er sådan en menneske, der tager lidt af forskellige situationer rundt i verden og rundt i min venners liv og i mit eget liv, og fletter mine egne ting sammen med nogle af mine venners oplevelser. Så det tager nok lidt af hvert. Det er ligesom, nu maler jeg også ved siden af. Og jeg kan sådan drage paralleller i forhold til, at så kan jeg male et eller andet, og så kan jeg tænke, at der lige mangler det der ekstra lille touch, men af noget andet. Og så peger jeg de her ting. Jeg kan ikke finde ud af at forklare det ordentligt, men jeg håber, at det er til at forstå, men jeg kan ikke lade være med at bygge videre på min sang, så hvis nu er det, jeg føler, at min historie ikke er nok, så føler jeg måske lidt ekstra på, eller hvis det bliver lidt for hårdt, så tager jeg måske lidt ekstra ud. Jeg ved ikke, hvordan man forklarer det. Det sker bare i øjeblikket.